Så vil HG Fodbold gerne byde velkommen til topopgøret i uge 13M, hvor vi byder velkommen til Hammel. Og jeg vil lige tage de to holds opstillinger, og vi starter med Hammel. Der har vi Nikolaj Bunde, Jakob Bunde, Kasper Hjort, Alexander Lærke, Benjamin Løager, Christian Møller, Julius Have, Emil Froberg, Noah Lundborg, Jason Rotman og Emil Toft. Hinderup stiller op med følgende spillere: Simon Dinesen, Emil Mørk, Mathias Bang Rasmussen, Marius Giversen, Mikkel Halqvist, Mathias Friis, Tobias Ansel, Tobias Brønningsen, Daniel Mørk Bøjsen, Peter Emil Bundgaard Johansen og Simon Juhl Krog Bager. Så er der kun at sige rigtig god kamp. Fair play.